Vælger du håndboldlinjen på Gørlev Idrætsefterskole, er du garanteret en hverdag fyldt med udfordringer, både på det fysiske og det mentale plan. Gennem undervisningen vil dine tekniske færdigheder blive skærpet, og med DGI's trænerkursus 1 vil du blive i stand til at fungere som træner eller som hjælpetræner i din egen håndboldklub. Derudover tilbyder håndboldlinjen også dommergrundkursus, planlægning og fremførelse af opvarmnings- og træningsprogram, videoanalyse af eget spil, træning af puslingespillere, fysisk og kamprelevant træning, kampe mod andre skoler og klubber, samt deltagelse i SM og i skoleligaen for efterskole. Det er ingen forudsætning, at du har spillet håndbold før, for hos os er der plads til spillere på alle niveauer. Vi forlanger blot, at du møder op med en positiv indstilling og viser engagement. På Gørlev tager vi træningen seriøst, men der er altid plads til sjov. Vi gør samtidig opmærksom på, at det i forhold til tidligere er blevet tilladt at benytte harpiks til træning og i kamp på skolen. Vælg håndboldlinjen på Gørlev Idrætsefterskole, og vi garanterer dig et solidt sammenhold og oplevelser for livet.